Velkommen til Frevrets Verden. Ja, jeg trænger altså til at komme i godt humør, så hver dag er jo faktisk en fest, hvis vi selv gør det til det. Jeg synes, der er så mange sure mennesker. Det skal altså være ærlig at indrømme, og jeg synes, de er så sure, når man går og smiler til dem på gaden, og øjnene smiler ikke, og de kigger den anden vej. Hvorfor ikke smile til hinanden? Det er den eneste måde, at vi kan gøre hinanden i godt humør på. Nå, men vi er altså kommet til Brasilien. Jeg trænger til at få lidt varme i krop og lidt sol, så jeg har lavet mig inspirere af en brasiliansk fiskesuppe, og der er lidt smør i gryden. Jeg kommer forslag i her, bare lidt på slum. Sådan. Så er der lidt rød peber. Sådan her. Og så er der tomater, som er tøet op fra fryseren. Det er igen vores egne tomater fra drivhuset. Dem tager vi lige her. Sådan. Og ja, vi skal have det hele med, tror jeg nok. Sådan her. Og en masse salt og peber og en lille smule chili. Se, nu skal det her stå og have lov til og simre med låg på, så kommer der også noget væske, sådan, i en 10 minutter. Så er grøntsagerne færdige, og vi kommer fisk i. Det her, det er en hælefisk, som er blevet marineret i lime. Der er sådan cirka 4 spiskefulde lime, og en masse presset hvidløg, og de bliver dumpet sådan her ned i såsen her, kan man se, i suppen. Sådan her. Og så skal der koriander. Masse koriander. Ikke alene for at give farve, men sandelig også for at give smag. Og så skal vi have kokosmælk. Sådan her. Rigeligt med kokosmælk. Det er altså kun meget lidt i procent. Og så kommer vi låget ovenpå. Og så lader vi det stå bare sådan her og simre i 10-12 minutter. Ja, suppen den bobler og koger. Så er der ved at være fest! Suppen er færdig, og vi skal servere. Rør lige en lille smule rundt i det, fordi den har ikke været rørt i overhovedet. Så vi serverer den her med en masse fisk. Og se, det var rigeligt med vand, og der er rigeligt lige her med kød og det hele. Så skal der en lille smule koriander til at toppe det med. Og så vil det være dejligt at lige servere lidt citron til. I virkeligheden skulle det have været lime, men det havde jeg altså ikke. Så velbekomme! Vi ses!